De første Champions League runder er overstået, og i og med, at de er overstået, så er der altså blevet uploadet en ny video omkring flere what the fuck øjeblikke, og den er blevet uploadet i dag, hvor I ser den her video også, hvilket vil sige, at jeg tror, at han har rigtig mange øjeblikke med, måske fra den nuværende Champions League runder, så har måske også bare generelt for sådan, jamen I plejer at tage godt imod dem her, så vi fortsætter selvfølgelig med at lægge musmet like, hvis I ikke har gjort det allerede, tryk subscribe, og lad os da bare få at se, hvad han har at vise os i dag. Altså det, jeg jo så på formningen, det var noget... noget Chelsea er der også. Noget Liverpool. Og jeg tænker, der er måske nogle... Blutter handball på den? Nå. Well, det der, det var bare fucked up, fordi at City havde domineret, og Aston Villa havde ikke gjort en skid den kamp, og så scorede de bare out of nowhere. Ja, det kan jeg faktisk godt huske. Jeg med det samme, jeg så det, jeg var sådan lidt... han laver en Hasenhüttl. Er det ikke den hedder? Hasenhüttl. Tænkte jeg sådan, jubler rigtig meget nede på jorden igen. Wow, det her klip har været 500 steder, 5 millioner steder på Twitter det seneste døgn. Det er godt nok vildt. Jeg ved ikke lige Liverpool. Jeg så der nogen, der skrev på Twitter sådan i forhold til Liverpool. Der skal tages nogle upopulære beslutninger nu omkring holdet, og jeg kan egentlig godt følge dem lidt. Men de har jo været nede i kuldkælderen før med Klopp. Det er jo ikke fordi Klopp er problemet for Liverpool overhovedet. Det virker bare til, at der ikke er så meget vilje og så meget power lige nu omkring Liverpool. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Vi har sådan noget Premier League. Jubler over en tackling, det kan jeg sgu egentlig godt forstå. Det er fedt at se, når de gør det, så der var ikke så meget what the fuck over det. Den er fucked up, fordi Mbappe, listen Neymar, kommer lige derovre, han er så fri. Jeg ved ikke, hvad han laver. Prøv at se. Det er for mærkeligt. Der er mange ting, jeg godt kan lide ved Mbappe. Hold kæft, han spillede bare godt den kamp generelt. Hans to mål, han laver, vanvittige. Det er Odisic mål. Leicester's game, Chelsea, wow. Det er en vild afslutning, fordi han får den sådan ramt yderst, men skruer alligevel indad. Jeg forstår det ikke rigtigt, men er man færdig? What? Der er no way, du kan få sådan nogle tickets. No. Det skal jeg søge op på, hvad det der det koster. Hold kæft, det kunne være sjovt. Fuck, det kunne være sjovt. Han har set af. Helt frit skud og... jeg forstår godt, han er utrolig. Så har vi noget Van Dijk her. Har Van Dijk... Hvor mange straffe har... Er det 2 eller 3, han har begået? Han begået det der på Mitrovic. Brænder han her? Jeg mindste det ikke, de lavede måler. Nej, han brænder. Jeg ved ikke, hvad der er sket med Liverpools forsvar. Altså, det er alle, der sejler. Det er virkelig alle. Der kommer Van Dijk lige til sidst, der redder den her ligevis. Det gjorde det endnu mere akavet. God damn, spiller de stadig med VM-bolden fra 18? Det ligner det godt nok. Hold. Ja. Okay, kunne det bare lige, der lige skal op og have nogle 4 stjerne skills? Okay, han sparker nu til modspark. det er selvfølgelig også uældig. Hvad skete der? Igen reflekser, det er sådan en hurtig hoved. Altså, ja, det ser mærkeligt ud, selvfølgelig gør det, men... Nunez, ja. Det der med Nunez, han... Han ligner ikke nogen gode fodbold. Men det synes jeg heller ikke... I en periode, det synes jeg heller ikke... det synes jeg heller ikke, Haaland gjorde. Men han scorer bare mål. Og det er også det, Nunez han mangler lidt. Men der er godt nok mange ting, han mangler Nunez, synes jeg. Den er selvfølgelig ikke så god, den her. Især hvis vi bliver straffet på det. Det gør de. Det var imponerende. Den røg 100% ud af stadion. No chance for alt andet. Jeg forstår godt, at han får gul. Selvfølgelig. Han ramte barnet der. Ja, den var så mod FCK. Igen, der kunne man godt se sådan... jeg tror faktisk, han hedder Mokongo. Mokoko? Jeg ved det ikke. Men man kan godt se, at han er lidt ung der. Fordi han skal jo bare lade den gode tilbrænd. Så skruer det. Ja, ikke længere. Fik han en albu? Den er god.
Richarlison, der får jublet, og så var der offside. Og han ryster. Fik han egentlig et gule kort, eller bliver det så annulleret, eller hvad gør det? Bliver det annulleret, det gule kort så? Eller har han stadig et gule kort, fordi det æder med sådan et kæmpe selvmål, hvis han så stadig har et gule kort. Men de vandt jo alligevel. Ikke sige, at det var Celtic Rangers kamp. Det håber jeg da ikke for god målmand ham selv. Jo, det var det kraftedeme. Oh my god. Tror jeg. Oh, de scorede på den. Jeg så kun lidt af den her kamp. Jeg så Leroy Sané's første mål, som også var sindssygt godt. Oh my god. No. Ja, det er lige Dortmund, der skal lege the big dogs. Den er den også. Åh, ja. Hvad ser vi her? Jeg ved ikke, hvem det er. Er det, hvorfor kan jeg ikke se det nu, fordi jeg zoomer? Oh. Hvem var det? Åh, oh, det er Leipzig, det her. Åh. Oh. Ja, den er god. Den er god. Der må lige en ommer. Skud ved den. Vinicius, han er dirty. Han er dirty. Han bliver kun bedre og bedre. Han blev æder med en god sidste sæson. Nu ser jeg, om jeg følger op på det, den her. Det går rigtig fint for mig til videre. Kan også godt tjepes lige. Because you made a great pass. How did you see Vinicius in front of goal? With my eyes. Lad os lige få den en reaktion bag. I like it. I like it. Det skal ikke godt nok mange gange, det der for Jesus. Lad mig ristle noget. Ja, der skal selvfølgelig dømmes. Brighton. Bliver spændende at se Brighton nu uden Graham Potter. Han er jo over til Chelsea, så det bliver mærkeligt at skulle se Brighton, hvordan det kommer til at gå for dem. Fordi jeg synes egentlig aldrig rigtigt, de har haft sådan de vildeste spillere, men de har bare spillet god fodbold. Så lad os se, hvor gode deres spillere rent faktisk er nu, uden Graham Potter. Jeg ved heller ikke, hvad han tænkte der, det skal være ærligt at sige. Jeg aner det ikke. Men de fik hele smagen, please. Ja, den er også stået vildt comeback. Bournemouth, der formår faktisk at vinde kampen her. Vildt. Især en kamp, som er ret vigtig at på udebane endda. Og den er den mest fucked up. Jeg kan blive så sur over at se sådan noget her, men... Yeah. Jeg synes ikke, der er noget. Der er ikke noget. Sorry, det er der ikke. Han trækker sig, og så er den ikke her. Skyder den ind der. Typisk færdigt, det er ret, altså, det er sgu en halvpresset afslutning, det er sgu godt afslutning. Den der, altså man kan sige, at Cody jubler så meget og så videre, man kan altid være bagklog og whatever. Men der er jo ikke så meget, hvor det foregår, fordi den havde ikke gået ind, hvis han ikke havde ramt den. Så han skulle tage den lidt lige meget ved. Men jeg synes for Everton, fordi de kunne både have bundet gang, men de kunne også, jeg forstår ikke, hvorfor nu jeg snakker til. Jeg kan ikke snakke engelsk. De kunne både have vundet kampen, men de kunne også have tabt den. Men de havde virkelig en god chance der for at vinde for første gang i lang tid over Liverpool. Det ligner meget Varane Jesus, det der. var det det? Ved du hvad? Jeg tager det gerne. What the fuck øjeblikket. Champions League Edition, kan vi vel godt kalde den her video. Det var en succes, som det jo altid plejer at være. Mine damer og herrer, det var alt for den her video. Det blev en reaktionsvideo i dag, og det håber jeg, I kan overleve med. I plejer at tage godt imod dem, så jeg håber, at I tager godt imod den her. Ellers så må I have en fortsat god dag, og så ses vi bare i morgen til endnu en video. Peace!